I løbet af 1800-tallet blev skovmøllen et yndet udflugtsmål for aarhusianere. Flere familier slog sig sammen om at leje en vogn eller kusk, og turen i hestevogn til skovmøllen var et af årets højdepunkter. Vi har besøgt restauranten for at høre lidt om denne kulturperle, men også om en utraditionel brug af den meget omtalte smiley. Skovmøllen startede for mig med, at min mand kom hjem og siger, skat, vi har fået en restaurant. Det var jo lidt en overraskelse, men min mand Lars er kok og har været i mere end 20 år, og egentlig fynbo, og jeg fik ham lukket til Aarhus, hvor jeg arbejdede på tegnestue af uddannet restaureringsarkitekt. Men Lars kørte til Odense igennem en længere periode og kiggede sig lidt om efter noget at lave her i Aarhus. Så havde jeg med på skovmøllen, og så siger han, det her sted, det skal være mit. Og der gik halvandet år, og så blev det faktisk hans. Så jeg lovede egentlig at smide, hvad jeg havde i hænderne og hjælpe ham i gang. Og det er der så gået 3 år med, og vi går aldrig nysgerrige i seng. Vi har besluttet os for at anvende de her nye Elite Smiley Pins, som er kommet på markedet. Vores lille bondehus har ganske små vinduer, og sådan som myndighederne forlanger det, så skal kontrolrapporten være synlig ved adgangen, altså hovedadgangsdøren. Vores små vinduer er der ikke plads til en stor A4 kontrolrapport, og vi har derfor fået dispensation til at nedkopiere rapporten, så den hænger i postkortstørrelse. Originalen findes så indendør. Men det kan gøre det lidt besværligt for kunderne at se ved ankomsten, hvad vores status i virkeligheden er. Og derfor har vi besluttet at tage de her pins i brug, og det betyder, at når kunden møder en af os på gulvet, jamen så vil de med det samme kunne se, jamen her er hygiejnen i orden, her er vilkårene på plads. Ideen til Smiley Pins, den kom egentlig, fordi jeg ofte er på restauranter og kigger efter den her kontrolrapport, der sidder i døren. Når man kommer ind i restauranten, så har man måske glemt, om det er en sur eller en glad smiley, der er. Og derfor synes jeg, at synligheden ved at bære sådan en pin på tøjet med en smiley, der svarer til kontrolrapporten, den var rigtig god. Og vi har så søgt om tilladelse til at få lov til at bruge de her pins, og det har vi fået. Og det er der heldigvis mange restauranter, der synes er en rigtig, rigtig god idé. Derved får de også mulighed for, at deres ansatte kan gå med kontrolrapporten på tøjet. Og det giver også et vist tilhørsforhold og nogle forpligtelser over for de ansatte. Eller de ansatte har nogle forpligtelser over for restauranten, at de skal blive ved med at bære en elitesmile eller en glad smile. Man kan sige, at jeg har fået lov til i samarbejde med Moesgaard og restaurere hele huset. Vi har været i gang her hele vinteren. Skovmøllen var slidt en lille smule ned og trængte lidt til at få en kærlig hånd. Både statisk, men også indvendigt, at den der charme, som et gammelt bondehus havde, var gået en lille smule tabt med tiden. Det er et hus, der bliver brugt meget hårdt med mange gæster, så slitagen var blevet lidt for voldsom. Så mine kompetencer som arkitekt har været i brug her hele vinteren, og nu står vi med et frisk og istandsat hus, som vores kunder de allerede nu nyder meget glæde af. Det fungerer fint. Og også køkkenet er jo så ved den lejlighed blevet restaureret og blevet til et nyt og moderne restaurationskøkken, som kan leve op til de krav, som både vi selv stiller, men også som myndighederne de stiller til det. Processen med at restaurere skovmøllen herude har været super spændende, og for de kunder, der kender huset, vil synes, her ser noget anderledes ud. Det vi i virkeligheden har prøvet, det er at formidle, hvordan et bondehus på landet så ud i 1820'erne. Og vi er gået meget grundigt til værks. Et eksempel er for eksempel de her tapeter, som vi har fået håndtrykt i Sverige. De er trykt med limfarve og med Biedermeier-mønster, som var helt på mode i 1820'erne. Men den type af fortællinger findes der rigtig mange af i huset, og dem er alle selvfølgelig velkomne at komme ud og opleve og spørge til. Pins, som relaterer en præmie, hvis du nu har været ude og sejle kapsejlads eller vundet en golfmatch og fået en stor pokal, jeg var stolt af. Det vil man jo egentlig gerne vise over for andre. Så vi forventer, at vi vil til at lave nogle små pins med sådan erindringspræmier, så man kan gå med det på tøjet. Man kan jo ikke gå med en stor pokal på tøjet.
men man vil gerne tale om det. Og lige præcis det, at man går med et lille emblem i sin jakkerevær, det gør, at man har noget at tale om. Mange er interesserede i at høre, hvad er det egentlig for en pin, du går med der? Og så kan man jo fortælle om sin golfmatch, som man vandt, eller sin kapsalæs, som man vandt. Og det tror jeg, der er mange, der synes, det er en god idé. Vi har haft Elite Pins på tøjet i cirka 14 dage nu, og oplever, at vores kunder meget hurtigt kan orientere sig og giver noget respons på, at vi bærer dem på tøjet. Det har også givet anledning til en lille pussy oplevelse. En ældre herre her i weekenden roste Skovmøllen og også for, at personalet også havde fået Elite Smileys. Det var jo selvfølgelig en lidt anden vinkel, end vi selv havde set det. Smileyen er jo koblet på hygiejnen i køkkenet og håndteringen af madvarer og den slags. Men at kunderne også oplever det som en cadeau til personalet, det måtte vi jo bare smile lidt af. På Skovmøllen er der jo en lang tradition for, at aarhusianerne de finder vej herud. Nogen kender stedet som et afternoon tea sted, altså hvor de får kaffe og chokolade og boller og kager. Andre kommer her i forbindelse med selskaber. Rigtig mange forretningsfolk i løbet af ugen bruger os til forretningsfrokost, og jamen, der er turister fra hele verden nærmest hver dag, i hvert fald i sommermånederne. Så stedet er benyttet af rigtig mange folk. Køkkenet prøver på den måde at imødekomme folks ønsker til selskaber. Der laver vi både rigtig pæn mad og også sådan lidt mere almindeligt mad. Og i det daglige, jamen, der præsenterer kortet en række af de der traditionelle retter, alt fra en god Christiansø sild til selvfølgelig til æggekage, som har været serveret her igennem adskillige 100 år.